Uha, uha, uha. Nu er det snart forbi. Ja, gudskelov. Nu klapper du. Klar. Klar. Nej, nej, nej. Nej, nej. Hvad gør nej? Jamen. Det for pokker. Tæppet op. Ja, det er sgu en nydelig historie. Der var jo ingen, der kunne ane, at det ville gå stavgært. Fuldkommen tåbeligt, det her. Jeg indrømmer det, men alligevel, ikke? Sådan noget hø skal man spille i. Jo, men jeg må dog sige, ikke sandt? Ja, ja, det skal også være sidste gang, at jeg støtter så kaldte unge talenter. Det var vel nok en fiasko. Ja, det tager man vel nok antyde. Ja, jeg synes nu, det var synd. Godnat. Nu forstår jeg godt, at I ville være anonym. Godnat, herr Digter.